Autoteknik. Autoteknik i Sæby har i mange år været et af landets førende værksteder. På værkstedets rullefelt er det muligt at tilkoble din bil et computersystem, som tillader mekanikeren at finde fejl i din bil uden at åbne motorhjelmen. Rullefeltet bliver også brugt til at måle, om din bil yder det, den skal, eller om den skal justeres. Det handler om at få flest mulige hestekræfter ud af hver dråbe brændstof og samtidig få motoren til at køre så langt på literen som muligt. Autoteknik har også et rullefelt til fejlfinding på lastvogne. Dit køretøj vil først blive testet på vores lastvognsrullefelt, hvor vi har mulighed for at måle effekt, turbotryk, forbrug og moment. Finder vi nogle fejl, vil pumpe og dyser blive repareret og justeret, og lastvognen vil så igen blive testet på rullefeltet. Den har sådan set moment hele vejen op. Den er med fra bunden, ja? Ja, det er den. Gennem mange års erfaring har vi nået stor ekspertise inden for reparation af dieselpumper. Ikke kun på biler, men også inden for tog- og marinebranchen er vi langt fremme. Autoteknik er lige blevet opgraderet til Bosch Dieselcenter, som betyder, at vi er certificeret til at reparere og justere det sidste nye dieseludstyr, som er monteret på de nye dieselbiler, hvor der stilles store krav til brændstof, forbrug og forurening. Som Bosch Dieselcenter tilbyder vi service og reparationer af alt nyt dieseludstyr med vores specialuddannede personale og specialudstyr. Værkstedet består af en række højt kvalificerede mekanikere, som både tager sig af service og reparationer på diesel, såvel som på benzinkøretøjer. Som kunde får du fordel af vores ekspertise med højt kvalificerede diesel- og benzinteknikere, der regelmæssigt deltager i kurser, specialviden inden for alle køretøjtyper, motorer og mærker, omfattende specialværktøj, Bosch garantiafvikling, vedvarende højt værkstedsniveau på grund af regelmæssig kvalitetstest foretaget af Bosch. På personvognsværkstedet har vi et højt kvalificeret mekanikerteam, der laver service eller reparerer din bil. Autoteknik reparerer og laver service på alle mærker, og kan også lave service, så kunden beholder nyvognsgarantien uanset bilens mærke. Regelmæssig service på dit køretøj er aldrig spildt. Lang levetid og større driftssikkerhed på dit køretøj. Optimalt brændstofforbrug. Det er sgu i orden, det her. Følgeskader på grund af udsatte reparationer undgås. Et service eftersyn hos os er din garanti mod ubehagelige overraskelser. Så er den klar.